Kan I se den robot lige der? Ja, det kan I. Kan I se den pil lige der? Ja, det kan I. Kan I se den bue derovre der? Ja, det kan I. Og nu får I lov til at høre, hvad vi skal med dem. Sort skærm. Ikke mere sort skærm. Nu får I lov til at høre, hvad pilen, den skal bruges til. Så her. Og så gør man sådan her. Og nu får jeg lov til at se, hvordan man skyder med den. Målet er robotten. Dun, dun, dun. Nu cutter jeg lige videoen. Åh nej, den onde robot kommer! Vi bliver nødt til at bruge vores overpower. Dun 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 dun. Nej, ikke flere skud. Så ved I, hvad vi bliver nødt til at gøre. Vent lige et øjeblik, jeg er meget stolt. Nå. Har I hygget jer? Det håber jeg, at I har. Du gav mig et chok. Så er det tid til at fikse. Tag temaskiner. Så er vi færdige. Ser vi? Han er blevet til Spider-Man. Ej, hvorfor de her solbriller? 2 sekunder. Nu kan jeg ikke huske det. Jo, det kan jeg godt. Det kan jeg ikke huske, hvordan jeg lavede de seje solbriller. Der var det. Ja. Ja.